Ja. Hvad var det for et billede, du fortæller? Det er det her billede med Torkel Rubi, som lige har haft fødselsdag 4. november. Og ja, han døde jo i nøgen gammel, som 19-årig. Ja. Ja. Og det var din kammerat? Det var min gode kammerat, ja. Vi havde gået i skole sammen, og vi havde været spejdere sammen. Og han var kommet på Rungsted Statsskole, og jeg gik i Sorø Akademi, gymnasiet. Og det var så den plade, man satte i kirken derhjemme, med hans navn på. Ja. Og i et lille anlæg ved siden af, der satte man også en mindesten for ham. Ja.